har lavet et par komplette pakker, eller hele vejen rundt pakker, kan man vel kalde det. En af dem har været til Sommerrevyen 2019, hvor vi har stået for flyers, brochurer, postkort, programmer, tv-reklamen. Og den var udsolgt i 2019, og lad os håbe, at 2020 bliver lige så godt for dem. Vi er allerede gået i gang. Det falder sammen over som helst.